Her hos Ruberejser, så har vi en hel del cykelgæster. Traditionelt så har vi haft vores cykelgæster fra Danmark og ud i Europa. Men mange af vores partnere syd i Europa har spurgt, om vi ikke kunne lave tilsvarende herhjemme, så det har vi gjort. Vi har vores cykelture på Sjælland og Fyn og her i Østjylland. Om sommeren så har vi omkring fra midt maj til midt september flere tusinde gæster afsted. Vi har vores egne cykler, som vi lejer ud til dem. Vi kører dem fra sted til sted med bagagen, og de cykler så lokalt rundt omkring på vores cykelruder. Man kan jo se, at vi har jo et flot landskab, som vores gæster gerne vil komme og se og opleve. Mange historiske steder, de kan besøge, attraktioner og bare nyde det gode danske liv.